Tryk lige på krydset. Go for det. Go for det. Sig dig. Der er en. Hvor bliver han af? Typisk. Der er en. Ja, I got you, motherfucker. Au. Godt det kamera, mand. Slik dog stille. Er det dog eller er det dog kvalitet? Nej, det er okay. Jeg tror ikke seerne ser, what? Jeg tror ikke de brokker sig. Der er nogen der har forskellige måder at optage på. Go for det. Go for det. Jeg er sniper. Og jeg er ikke bange for at snipe dig. Hvor end du så gemmer dig. Oh my god. Jeg hørte noget. Nej. Det var ikke der. Han var sgu død foran. One time. Skal vi prøve at gå herop? Ja, vi prøver at løbe. Nej, vi går. Jeg hører noget igen. Lægger den der ud, ikke? Fuck! Jeg tror folk synes, du er mærkelig. Nej, virkelig. Nej. Ja, virkelig. Oh my god. Run. Oh my god. Wow. Se lige min AK der, mand. Var den cool. Sorry. Jeg vil gerne se det hele. Fuck! I got you! Ja, loser. Fuck, der er 2. Eller hvad? Jo, fuck. Oh my god. Flash. Piss. Fuck. Nå, jeg tror flere her. Nå, jeg så vi form. Nå, loser. Han er deroppe. Bøsse. Jeg har ham. Nå, loser. Meat. Kill. Tag mig. Hvad for en score har jeg? Gider det at trykke? Nej, en 6. En score. Nej, min ven han fuckede af. Nå. Der er en, jeg kan se ham. Taber. Så løber han bare sådan en bræk. Nå. Det vil jeg også have lov til. Løb. Der er ikke nogen. Nå. Sikker? Nej. Granat. Fuck, han døde. Kejle. Fuck. Hey, Kejle. Lyser, taber. Nå. Han er på den sidste. Sejr vundet. Fuck, hvor er det skødt. Alligevel ikke. Så kan jeg få min kabækkes. Vi gider ikke se det igen. Vi gider ikke se at døde. Det er dårligt. Sektigan, tror jeg nok, man udtales det. Sektigan. Og kabækkes ven jeg så får. Lad os se. Hvad? Sektion. Sådan. Og morder. Time. Et eller andet. Please sige, jeg får en. Please sige, jeg får 4, 5, 6, 7. Og jeg har vundet min arm. Fuck. Sorry. Thinking. Hvor blev han af? Fuck dig. For helvede, du skal ikke gemme dig. Kom frem igen, din lyser. Taber. Tror du kan hoppe fra mig? Niks. Nå. Så er der ikke flere tilbage. Kun en. Lad os det fyre det. Wow. Bombe tal. Okay.
Wow. Ah, for helvede, nu er der sådan nogle ringe til mig. Nå, typisk. Sig jer.